Velkommen tilbage. Nu skal vi skyde, dræbe, kaste med granater og forhåbentlig dolke nogle folk. Okay, vi skal være soap. Det er meget spændende det her. This will be very interesting. Okay, let's do this. Nej, ikke nogen spørgsmål. Let's just fucking do this, okay? Present day, 8 hours after LSAT's death. Okay, let's do this, fuckers. Come on, okay, hit. Day 4. Northern Azerbaijan. Sergeant, so pensa. Come no! My god, I actually moved there! Ignore that load of bollocks. Their counterattack is imminent. Spread out and cover the southern approach. Sir, this is coming up the hill. Just say when. Og det er, man ligger sådan noget. Det ser man crouch. Det fucker jeg altid op i hver eneste gang, jeg skal spille det her shit. Okay. Captain Price, move your ass, please. Do it. Kaboom. Whoa. Nice shot, mate. That's some crazy shit right there. That was a bad guy. Yup. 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 Rolig, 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 rolig. Og lige han kan kaste dem her granater igennem plankeværket der. Good boy. Kom der. Han er irriterende. Nej, hey, hey! Hey, what the fuck? Det var da sådan forholdsvis belastende det der. Okay. Wow. Jeg kan ikke se en fucking skid. Hallo, prøv lige at stoppe dernede. I skyder alt for meget lige nu. Jeg kan ikke se noget som helst. Ah! Jeg kan ikke lide det her. Fik en der. Kaboom. Yep, let's do this. Okay, jeg skal op og have en minigun. Minigun, minigun. Ind i åndssvagt, den hedder en minigun, når den sådan er sådan en kæmpe gun. Er den her, eller hvad? I guess it is. F to use. Okay, hvad skal vi skyde? Oh yeah! Take it! Take it! Grunden til at jeg sådan kører den i burst, det er fordi at den her slags våben har en tendens til at blive frygtelig varm. Jeg er på vej. Jeg er på vej, fucking! Hvordan skal jeg hen? Okay, detonators. Four of them in the tavern. Okay, så jeg går ud fra der en her omkring. De her lorte waypoints, de er meget, meget tæt på hinanden. Jeg skal bare kigge her. Der var der en. Bum! Take it! Hvor er de andre henne?
Vent der. Må du også vente der? Ja. Okay, så jeg skal... Jeg kan ikke komme ud den her vej. Fedt. Jeg gør mit bedste her. Jeg blev skudt på. De kan jo ikke lide mig af en eller anden årsag. Jeg har ikke gjort dem en skid. Jeg chiller bare, du ved, og sådan noget. Men de er bare... Herre nederen. Du beskytter i min fucking ryg, røvhuller. Okay, det skulle være i laden. In here, I believe. Haps! F! Hvor er I henne, bitches? Der var der en. What the fuck? Beskyt mig! Two remaining. Ja, så skal jeg lige have en på dem der. Come on! Hvad fanden vil de have, jeg skal gøre her? Hvor fanden skal jeg gemme mig henne? Okay, lad os starte med de to bitches der. Jeg vil lige gemme der. Og så skal jeg lige finde ud af, hvor jeg skal gemme mig. Whoa, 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 what the fuck? Prøv at høre op, så vi kan få øje på noget. Der er en. Der er nok room to fire. Take it. Okay. Ja. Puh, ja. Det var da ikke så rart, det der. Hvad fanden døde jeg? Lad os se, om vi kan gøre noget herfra, så. Take it! Yes! Whip-bip-bip! Nu skal I fucking beskytte mig dernede! Og den kommer ikke længere frem, det var da bare fedt. Eller noget. Kom nu ned herfra, din idiot. Soap, kom nu. Det kan jeg slippe på. Så regner med, at I beskytter mig nu, drenge. Åh, oh, nej, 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 nej. What the fuck? Nah, bitches. Nu må de godt sådan tør at være ved at være døde nu. Kom. Hvad fanden skal jeg gøre her? Kraftedme, det er utroligt. Det kan sgu da ikke være rigtigt, det her. Okay, jeg skal tage de der de to bitches derovre. De er de første, der skal nakkes, åbenbart. Hold on now.
Så stikker vi af herfra. Det var herinde. Og bliver skudt her meget i ryggen! What the fuck?! Man kan kraftigt tro, der var krig eller sådan noget. Kom nu herop. Kom. Oh my lord. Take it! Og så den sidste. Nej! I skal... Kom! Jeg bliver fucking vanvittig af det her. Okay, det bliver sådan helt svimmel af det der. Nu er jeg ikke ramt særlig mange gange. Så løber lige zigzag, Tre remaining. The fuck? Oh my lord. Jeg har det ikke sådan helt godt længere. Og hvor fanden er den sidste så henne? Den skal vi også lade være der. Jeg bliver bare ved. Sådan der. What? LOL! Fuck, det er så sjovt ud! Sådan der. Han er lige nødt til at skifte til en Dragunov. Hov. Bravo 6, this is Falcon 1 standing by to provide close air support, over. Bravo 6, this is Griffin 27. We've just crossed the Azerbaijani airspace. ETA is 4 minutes. Okay. Take it. Yeah. Okay, så nu skal jeg simpelthen føre mit hold til landing zone. Er der ikke lige et andet våben, jeg kan tage så? Eller lad os tage en saw. Kan vi få fyret nogle bønder af. Så lige noget hipfire her. What, den der vej kan vi jo ikke komme ud åbenbart. Eller hvad? Hvad for en vej skal vi? Vi skal vel... Nej, det... Nå, okay, der er kun en vej frem. Han kan bare slet ikke ramme. For helvede, så noget jeg kan kaste den sidste granat der. Come on! Skal jeg til at skyde de der fucking lorte tanks igen? Nej, gud skal lov. Okay, så lad os lige rende ind og hente vores saw. Thank you. Vent lidt. Jeg tager den der sted for.
Hvor fanden? Nå, de skød derovre. Ja, det er flot. Det er da dejligt, eller noget. Okay, bliver han så aggressiv af det her spil? Jeg kan mærke sådan, at du ved, jeg får sådan lidt sådan inderligt had til hele verden, når jeg dør. Lige tjek den her ud. Den gider vi ikke. Jeg spørger den her sted for. Okay, let's go. Kom så. Hvor der er sig en røg til at skjule os bag. Kom nu, homies! Fuck ja, yeah, jeg tager afsted. Oh my... Det er jo egentlig en okay idé, det der med at løbe igennem deres røg og sådan noget. Så lad os gøre det. Jeg skal bare væk nu. Fuck ja. Okay, måske ikke bare sådan. Måske ikke bare stille sig ved siden af fjenden. For helvede, hvor jeg fejler, mand. Det var da sygt. Okay, let's do this. Ind i røgen. Nå, ikke ind i røgen. What the fuck? Altså, det gik okay med den der. Vi lavede bare sådan det geværet. Ingen grund til at smadre det hele. Ingen grund til at kaste med ting og sådan noget. Slap bare af. Lidt roligt. Alle folk her er venlige og søde. Og der er ingen grund til at begynde at overveje at skaffe dig et automatvåben og tage med rundt. Oh my fuck! Hvad fanden vil I have her? Oh god. Dø nu, din fuck! Jeg skal sgu lige lade, eller hvad? V? Er det ikke V? Jo, det var det. Oh, for satan. Okay, ideen er meget god der. Fordi hvis vi nu snupper den der igen, og så løber vi hen, og så sparer vi på kuglerne her. Så vi gør sådan her crouch, og så kigger vi rundt i hjørnet. Så tjekker vi lige det her ud. Så lad os søge beskyttelse, hvor vi nu kan, ikke? Er det vores homie? Ja, det var gas.
对的。Det er homies. Okay, så lad os komme ned. Kom nu, hjælp mig her! Wow. Jeg håber kraftedeme ikke, jeg skal starte helt tilbage. Sådan der, godt nok. Så langt så godt. Vi skal herop. Kom nu over. Tak. Og så ned. Så tager vi de der to. Der var en derinde. Okay, så lad os komme videre. Granat! Alt for tæt på. Jeg har det godt nok skidt lige nu, hvad sker der? Okay. Reload lige. Reloading! Oh shit. Fuck, hvor fanden blev min body sag? Fuck, hvor bliver jeg arig af det her lort. Så jeg vil ikke skade, at jeg kravler over de ild, der vel. Kom nu væk! Jeg troede, det var en homie. Der skal den ligge. Der. Det er nogen. Stille og roligt, Brian. Stille og roligt. Au, han er begyndt at ramme sig. Dig dø. Dig dø. Og dig dø. Ikke se, hvor fanden de er henne. Nej! Det var da utroligt, mand. Okay, men ideen der var faktisk ok.
Oh my god, lad nu være med at skyde på mig, når jeg prøver at nakke nogle bitches her. Kom nu, take it! Fuck! Oh my god, jeg bliver så fucking arg af det spil her. Altså virkelig. Okay. Ned. Bag ved træerne. Brug lidt beskyttelse her, tak. Ja, åh, her lidt mere måske endda. Hvor skyder du fra, røvhullet? Au. Dig? Hold nu op, hvor er det irriterende det her! Hvad fanden foregår der? Øj, mand! Nej, du kan kraftedme med tornej. Bunny jump, bunny jump, bunny jump! Åh, crouch! Prone. Så tager vi ham der. Han skal dø. Så kommer der en til her lige om lidt. Lidt reload, så vi holder os i bevægelse. Prøver at blive lidt sværere at ramme. Nu skal vi lige holde øje med ham, hvor han er henne. Der er nogle bitches dernede. Dig, du skal dø. Og der var en her. Hvad fanden blev han af? Jeg kan da lige reload det her svin. Væk med den. Her. Var det 7, jeg skal trykke så? Eller hvad? 7? 7? 7? Jamen hold kæft, hvor er jeg dårlig til det her pis. Det var da helt sindssygt, det gik fint i starten. Nej nej. Det skal bare være fucking umuligt lige pludselig. Løber rundt her. Dig var lige dig var det samme. Hvis jeg fucking kunne ramme. Kan jeg selvfølgelig ikke, og nu er jeg allerede ved at dø igen. For jeg bliver snart meget meget arg. Lad nu være med at skyde på mig. Så musikken bare så fucking epic. Gå nu væk med det der. Okay, lad os lige tjekke det her. Jeg har ham her. Han er ikke god.
fanden kom den fra? Uha. Reload lige. Fucking arbejder på det, mand. Hvad fanden regner du med? Jeg kan ikke komme over det der. What the fuck? Hop så. Ja tak. Oh, finally! Så flygter du, så jeg kan komme ind! Idiot, mand. Okay, push. Take it. No, du er alt for den her gang. Bravo, baby, take it off, please. Oh fuck, hvor var det svært!